Action! Det er tirsdag, klokken er 10 snart. Jeg har stresset rundt. Jeg skal have læst manualen til min nanodrone CX-10A. Og jeg er på effekt optaget rigelig video i går. Så vil lige lukke ned her nu. Og jeg er... har været afsted ved lokale postkiosk. Jeg har simpelthen købt en ny pakke smøger. Så der er et postbud, jeg lige ringede et minut siden. Det er derfor, jeg filmer nu. Der er kommet en ny pakke fra Kina. Så kan jeg optage endnu en spændende video. Men jeg er i gang med sidste kaffe derude. Jeg har lavet mikro. Jeg tror ikke, der skal mere vand i. Der var mikro sat kaffe på, og så har jeg delt op i to. Så der er mikro sat her. Lige til en kaffekande mere. Så jeg prøver lige at lave 2-3 kopper til en smøg. Og jeg er grim i dag. Jeg er ikke blevet barberet endnu. Så skulle jeg ikke have haft et godt måned. Men det er nu på bedre reporter, John Olsen, Monko TV. Og taber stativ som altid. Men det er skide flot vejr. Det er blevet forår. Solen skinner. Vi har flotte jet trains. Men så vil han have en kop kaffe nu. Sammen med et stativ op. Så nu skal vi have en kop kaffe. Og cut.